Efter en dejlig frokost, pitstop, så skal vi nu ind i H.C. Andersens orientalske have. Og der har vi valgt at lave en lille video, fordi her er simpelthen så fint. Og der vil vi kunne komme til at tage alt for mange billeder. I kender os jo, ikke? Og se lige her. Ej, hvor er han fin. Er han ikke fantastisk, ham der? Prøv lige at se et ansigt. Okay, han er så godt nok blevet malet rød i øjnene. Men det kan jo selvfølgelig også være koldt at stå her, så man får vind i øjestenene. Ja. Hej Berit. Nej. Hej. Hej Mette. Er du også her? Ja, det var lige det, jeg tænkte. Så ved jeg, der lige sådan hernede, der var lige en kæmpe stor skovsnegl, der er på vej ud og bade lidt. Så der. En masse skøjteløbere på. Og jeg må vist lige til bags igen her. Ja. Jeg håber ikke, jeg går for stærkt, så I bliver svimle. Men prøv lige at se, hvor fint her. Ej, det er altså helt utroligt. Går vi lige hen over det her. Det er så flot. Her er simpelthen så pæn. Amen. Nogle af haverne, vi ellers har gået og kigget på herovre, var lidt skuffende. Så det her, det opvejer lidt skufferiet fra før af. Ja, vi troede faktisk, det var en kinesisk have. Men det er så H.C. Andersens gemte orientalske have. Det er så fint. Det er rigtig, rigtig fint. Ja, men det var så det. Og så er der lige sådan en lille hyggeting herinde, man kan sidde i. Måske en lille aftenstund. Så vil vi gå ud igen. Men I skulle tage og komme herover og kigge. Her er rigtig fint. Mange. Alle de der runde der, det er jo forskellige rosenhaver. Og haver med forskellige temaer. Yes. Hej.